Hvorfor står I her uden for Mercury Urvalgskontor i Aarhus Nord i dag? Det står fordi, at vi skal ind og bortføre Jacob Buchanan, en herlig trompetist. Han skal bortføres tilbage til de kunstneriske oprørte vande, hvor han hører hjemme. For lige nu er han på et aktiveringskursus, som er ved at totalt destruere hans indstilling til verden. Hvad er det for mennesker, der er mødt op i dag? Jamen det er forskellige musikere og aktivister, som er med på det. Hvad er meningen med aktionen i dag? Hvad vil vi opnå med det? Jamen vi vil for det første opnå, at Jacob får et bedre liv, og han kommer tilbage til kunsten. Og han bliver glad igen, for han er blevet meget deprimeret af at være på det her jobsøgningskursus. Og være omgivet af alle de her konsulenter, der forsøger at hjernevaske ham til alle mulige ting. Kan du beskrive strategien for det, I skal til at udføre nu her om lidt? Ja, hurtigt ind og hurtigt ud. Gerne med Jacob. Det er klart. Så kan de lære det. Ja. Men jeg tænker, at det skal være en positiv aktion, men vi er også individuelle mennesker, så man kan jo godt synge smedesange, hvis man har lyst. Hvad? Kan man søge arbejde? Man kan godt søge arbejde. Man kan godt søge et rekrutteringsbureau, så man kan vise sit CV. Der bliver ikke nogen hårde følelser. Så er det bare ind, finde ham, ud igen. Ja. Vi tager ham med, ja. Med ud. Og hvis vi finder andre musikere derinde, det kan godt være, at de har andre, vi ikke kender til, så tager vi dem med ud også. Okay, så kører vi. Vi laver sådan en her. Er vi stille på vej hen til døren, eller hvad? Nej, vi spiller bare hele vejen. Det er et rigt kulturliv! Ja, mange folk! Hej,
min gamle ligger derinde. Men altså, det er jo lykkedes at befri Jakob. Og nu er han... Prøv lige sidde dernede, Jakob. Nu er han på det, vi kalder detox, eller det, vi kalder aflusning. Man kan også kalde det mod-brainwash, fordi man kan mærke på, at han stadigvæk har det, som Anders før sagde, han har Stockholm-syndrom. Han har et tilhørsforhold til sin tidligere bortfører, Claus Hjort Frederiksen og de andre, og med Kujoval her. Så på den måde skal han være sammen med os et stykke tid, for at han ligesom kan komme tilbage til normal tilstand igen. Og det håber vi med på, for vi bliver nødt til at binde dig i den periode. Jeg klemte bare min jakke og min telefon. Sådan går det i krig og kærlighed. Det er også Stockholm-syndrom. Det er også Stockholm-syndrom. Det er en underbevidsthed, der gerne vil have et eller andet at komme tilbage til. Fordi du rent faktisk på en eller anden underlig måde er begyndt at elske de mennesker, som gør dig ondt. Men det skal vi nok få dig fravendt. Om ikke andet så ved at DMF de har nogle kurser, du kan komme på, som kan hjælpe til det. Ja. Du kan også mærke, at hun var anderledes.